Jeg har lige en ting, jeg gerne vil dele med dig. Noget, som jeg har tænkt over i ret lang tid. Og det kan faktisk være, at du har det på samme måde, så prøv lige at spidse øre en gang. Jeg har mit selvværd livsstilsforløb, hvor jeg er til at snakke med nogle gutter, som overvejer at blive en del af mit forløb. Og igennem de sidste par år, der har jeg snakket med ret mange forskellige. Men mange af dem, de har faktisk det til fælles, at de ikke kan lide sig selv ret meget, eller de ikke er særlig glade for det liv, de har. Og de går altid og kigger på alle andre og tænker, hold da op, mand. De har bare det hele. Og kigger tilbage på sig selv igen og tænker, og det har jeg bare ikke. Det er altså mænd, som ikke er særlig glade for den, de er, eller ikke føler, at de er gode nok. Og det kan jo også være, at du sidder og har det samme med, at du ikke føler, at du har så meget at byde på, eller selvværd, det ikke ligger særlig højt, og at igen det her, du ikke rigtig udrettet noget. Du har ikke så meget at tilbyde. Jamen, for eksempel en sød kvinde, hvis du nu sidder og gerne vil have dig en kæreste. Og igen og igen, der kommer du til at lave den her med, at du kigger på dig selv, kigger på alle andre, sammenligner dig, går tilbage til dig selv, og nu forværrer du bare dit eget selvbillede. Så det her, det er altså lidt emnet for den her video med, hvad skal du gøre, hvis ikke du kan lide dig selv eller det liv, du har? Hvordan kan du egentlig prøve at få det vendt om, så du faktisk kan komme videre herfra, efter du har set videoen, og begynde at arbejde på at kunne lide dig selv mere, og måske også højne dit eget selvværd, og få den her følelse af, at du er faktisk en cool nok person, og du faktisk har et ret fedt liv. Løsningen til det her, det er, den er to dele. Det første og det allermest vigtige, det er, at du skal passe på, skråstreg, stoppe med at gå og sammenligne dig selv med alle andre. Og hvorfor siger jeg det? Det kan være, du har hørt det før. Men vi har jo lidt den her sammenligningskultur i dag, med vi har Instagram, hvor vi kan gå og følge med i både vores venners tilsyneladende perfekte liv, men vi kan også følge alle de her hardcore influencers her, som bare har det vildeste liv, ser det i hvert fald ud til, ikke? Sjov nok er det også dem, hvor man tit ser, at de skifter partner, eller der sker en vanvittigt i deres liv, fordi de ikke kan finde ud af at holde deres lort sammen, hvis man kan sige det på den måde. Men nummer et her, igen, stop med at sammenligne dig selv med alle andre. Hvorfor? Fordi hvis du for eksempel sammenligner dig med en eller anden, som tilsyneladende har succes, det kan være, at du også sammenligner dig selv med en eller anden, som har en virkelig smuk kæreste, osv., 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 du ved ikke, hvad han eller hun har været igennem for at komme dertil. Du ved ikke, hvor hårdt de måske har arbejdet på sig selv. De ved ikke, hvor meget LORT de også har været igennem. Ligesom du måske sidder i lige nu. Det kan sagtens være, at de har været på præcis samme stadie, hvor man sidder og tænker, jeg føler mig ikke god nok, jeg føler ikke rigtig, jeg har noget at byde på, eller jeg har ikke rigtig noget indhold i mit liv, men de gjorde noget ved det. Og jeg er helt med på, at nogen er bare født heldige. Fedt for dem. Det er dem, vi andre, vi kalder røvhullerne, ikke? Og så er der også dig og mig, flere ligesom os, som skal arbejde os til det. Men det kan man godt gøre. Og det her med at sammenligne sig selv med andre, det er en af de første vigtige ting at skille sig af med. Og der er det her udtryk, jeg faktisk godt kan lide med. Du må ikke sammenligne dit eget kapitel 1 med de andres kapitel 10. De er måske bare kommet længere i livet, end du egentlig er. Også selvom at du måske er ældre, end de er. Alder betyder ingenting her. Det eneste, der betyder noget, det er, hvornår du begynder at gøre noget ved det. I stedet for at sidde og drømme og øffe over, hvor hårdt det er og svært det er. Bror, jeg ved godt, det kan være skidehamrende svært. Men igen, de her succesfulde mennesker her, der har det hele, de har haft det måske på samme måde, men de er alligevel kommet igennem det. Så det, jeg prøver at sige her, det er, alt det, du ser online, for eksempel Instagram, det er jo kun highlights. Det er jo alt det fede. Du ser ikke skænderien, de har med konen. Du ser ikke alle de dårlige dage, de har. Eller de dage, hvor de bare ligger derhjemme i sofaen med vommen fuld af chips og Ben & Jerry's og ikke kommer ned og træne. Det ser du ikke, for det er ikke nogen, der ligger op. Vi vil alle sammen gerne have, at butikken den skal se fuldstændig poleret ud. Og så ud på lageret, så ruder det helvedes til. Men det glemmer vi ofte. Men det vigtige for dig her nu i forhold til det med at stoppe med at sammenligne dig med andre, det er faktisk, du skal kun fokusere på det, som ligger inden for din nære kontrol. Du kan ikke kontrollere, hvordan alle andre de har det. Du kan gå og sukke efter det. Eller du kan bruge det som en motivation til at sige, wow, de har et fedt liv. Det vil jeg sgu også sige. Det var præcis det her, jeg gjorde. Dengang jeg fandt min daværende coach, jeg begyndte at følge ham på YouTube, fulgte ham i tid, tog hans forløb osv. Jeg tænkte, det liv han har der, og med det gode og dårlige selvfølgelig. Det liv, det vil jeg sgu også gerne have. Jeg vil også kunne det, som han kan. Jeg vil også gerne ud og opleve de ting, som han gør. Jeg vil også gerne have en sød kæreste. Sød og flot kæreste. Ligesom han også fik sig. Så brug det som en motivation og inspiration i stedet for. Men så kommer trin 2. Og det er jo, at du skal faktisk gøre noget. Noget nyt. For at komme ud af den her
rille, du måske har kørt i, den her boble, du måske har siddet i de sidste 2 år, 3, 4, 10 år måske, alt efter hvor lang tid du nu har siddet i den. Det du skal gøre her, det er, at du skal nemlig overveje, hvordan kunne du godt tænke dig, at dit liv det så ud. Og der er faktisk én person, som du skal sammenligne dig selv med. Det er den ultimative version af dig. Hvordan ser den her person ud? The hero you, helteversionen af dig, som gør alle de rigtige ting kontinuerligt. Ham, som har de gode vaner. Ham, som tør at komme ud af sin komfortzone. Ham, som holder sig fysisk aktiv og sund på den ene eller den anden eller den tredje måde. Ham, som tør at tage chancer. Og det kan jo sagtens være, at han er en dyb modsætning til dig, lige som du sidder nu. Og det er også helt okay. Men så er du skal begynde at kigge på, okay, altså igen et, hvordan er den her type person, som du gerne vil blive til? Prøv at skrive det ned. Overraskende få gør det efter, de ser sådan en video her. De ser bare den næste video. Hvis du er en af dem, unsubscribe fra min kanal, så kan du ikke bruge det til en skid. Hvis du er en af dem, der faktisk tager action, men gerne vil have andre resultater, så prøv at gøre det her. Skriv ned, hvordan vil dit drømmeliv se ud? Og her der er ikke noget, der som helst, der hedder jantelov. Det var sådan her, jeg også gjorde det. Og hvis ikke du drømmer, hvis ikke du har noget at aspirere efter, så kommer du til at sidde lige præcis der, hvor du sidder nu. Om 3, 5, 10 år stadigvæk. Hvis ikke du gør noget nyt, kommer der ikke nogen nye resultater ind. Ked at sige det, kammerat. Når du så har fået skrevet alt det her ned, så prøv at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg skal til? Hvad er det for nogle ændringer i mit liv, der skal til, for jeg kan blive til den her gode version? Typisk så er det jo noget med de dårlige vaner, der skal skiftes ud med nogle meget bedre vaner. Og så er det altså også det her med disciplin. Det har jeg faktisk lige lavet en ret ny video om, du kan se heroppe. Hvis ikke du har en eller anden form for disciplin i dit liv, så kommer du sjældent særlig langt. Fordi disciplin, det handler om at gøre alle de ting, man godt ved, man bør gøre, selvom de er kedelige, selvom de er hårde, selvom de er trælse at komme igennem. Men jeg kan love dig for, at ingen, som nogensinde er blevet til noget stort, og er blevet ved med at blive sådan, er kommet til det uden disciplin. Måske enkelte undtagelser, hvor en eller anden rigmandsdatter eller søn bliver født ind i det, men dem kan vi ikke bruge til noget som helst her. Så det handler altså for dig om at kigge på, hvad er spændet imellem den ultimative version af dig her, og der, hvor du sidder nu. Hvilke ændringer er der skal til, for at du kommer herfra, fra A op til B. Og et lille hurtigt godt tip her, det er, prøv lige at tage din telefon frem, og så gå ind og unfollow alle de her ligegyldige Instagrammer, du følger, som faktisk bare giver dig dårlig samvittighed, eller hvor du sidder og tænker, åh, sådan et liv har jeg ikke, og så videre til det næste, åh, det har jeg heller ikke, ligesom Jonathan Spangs gode gamle joke omkring det. Unfollow for guds skyld også alle de her hotte Instagram-kvinder, du måske følger, fordi det er eddermame spild af tid, og det rister dit system herop. Så i stedet for, så gå ind og begynd at følge nogen, som faktisk inspirerer dig, som giver dig noget. Det kan være dagligt, det kan være ugeligt. Når du siger, nå ja, det skal jeg lige huske det her. Jeg skal faktisk arbejde. Du kan hoppe herover og følge mig over på Instagram. Der kommer jeg også med nogle små opmuntrende beskeder, nogle tips og tricks og så videre til, hvordan du faktisk kan holde dig på den her kurs her. Og for nogen derude, så ja, så vil det måske være en livsstilsændring, hvis man kan sige det sådan. Men start nu i det små. Fordi hvis du tager munden for fuld, og det er det, folk de ofte gør, de tænker, nej, jeg skal helt op til det mål der. Det kan jeg ikke. Så giv de op i løbet af en uge eller to. Bare se 1. januar. Ikke? Men det, du i stedet for skal fokusere på, det er, okay, jeg har det mål der. Så del dine mål op i nogle mindre delemål. Det kan være et 3-måneders mål, et 6-måneders mål, et 12-måneders mål, et 24-måneders mål, fordi så bliver det langt mere attraktivt for dig. Og så hver eneste gang, du opnår de her mål, så yes! Så siger det lige tik heroppe, ikke? Så får du lige sådan en dopaminskud, fordi nu har du faktisk opnået et mål. Og selvfølgelig, det har du hørt før, så vil jeg anbefale det her med, sørg nu for noget motion, sørg nu for at komme udenfor, sørg for at få noget bevægelse, fordi det gør bare, at du får mere energi, og dermed også, så du føler dig mere motiveret. Men det handler som sagt mest om den her disciplin her. Jeg skal også lige advare, det her det er enormt hårdt, det er enormt svært, det er fuld af frustrationer. Du kommer til at lave fejl, du kommer til at fejle mange gange. Du skal træde ud af din komfortzone. Og allerede her, så kan der være nogen, der sidder og tænker, åh, og er lige ved at gå op og lukke den her video her, men prøv lige at vente en gang. Det her, det er jo op til dig at overveje. Er det det her værd? Fordi hvis du er tilfreds der, hvor du sidder nu, så kan jeg også spørge dig, er du tilfreds? Ja eller nej? Hvis du sidder og ser den her video lige nu, så måske du ikke er helt tilfreds. Så skal du spørge dig selv, og gå igennem alle de her ting og træde så meget ud af min komfortzone og måske komme derud, hvor det gør ondt og hvor det ikke er særlig sjovt, jamen vil det være det værd, hvis du faktisk opnåede de mål, som du gerne vil? Hvis svaret det er ja, så har du noget at gå efter. Men som sagt, det er vanvittigt svært at gøre alene, og de fleste de siger også det her, jeg vil gerne derop, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, jeg ved ikke helt, hvor jeg skal begynde,
og så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre, når jeg mister motivationen hen ad vejen, for det gør man bare. Og hvis det er dig det her, og du sidder oprigtigt og tænker, jeg vil gerne have en ændring i mit liv, jeg vil godt opnå noget, som jeg måske ikke har gjort før, jeg vil gerne prøve noget nyt og have alle de her gode resultater her, så vil jeg gerne invitere dig til at komme ned hernede og så se min demonstrationsvideo omkring mit selvværd og livsstilsforløb, hvor du kan se, hvordan jeg kan hjælpe dig lige præcis med det her, fordi det er så kæmpestor en del af det her af mit forløb, og faktisk begynde at føle bedre omkring dig selv, få et bedre selvværd og blive mere glad for dem, du faktisk er, og få noget mere indhold i livet, som jeg også plejer at sige, og måske også komme ud og møde lidt flere venner, ikke? Også for at du faktisk føler, gud ja, jeg har der egentlig en masse at byde på. Jeg er glad for den person, jeg lige pludselig er, fordi du har opbygget det. Og selvfølgelig så er der også alt omkring, og hvordan du møder og dater kvinder, hvordan du flirter med kvinder, opsætter dates, alt omkring Tinder og så videre. Det hele det får du mit selvværd og livsstilsforløb. Og by the way, så er der altså også et kæmpestort og fedt fællesskab med en masse andre gutter, ligesom dig selv, egentlig ligesom jeg, som bare gerne vil have det bedre med sig selv, og gerne vil udvikle på sig selv, og synes alt det er enormt spændende. Så hvis du synes, det lyder som noget for dig, så gå ned hernede og se min gratis demo-video hernede, der fortæller lidt mere omkring forløbet. Og hvis du så tænker, det vil du gerne høre lidt mere om, eller hvis du har spørgsmål, så er du altid velkommen til at booke et kald med mig, så tager vi den der. Men det allervigtigste her, det er faktisk, at du tager action, at du gør noget, fordi lige pludselig, altså TikTok, tiden den går hele tiden, vi bliver ældre og ældre, jo ældre du bliver, jo hurtigere går tiden også. Og det kan godt være, at du kan komme dertil nu, hvor du sidder og tænker, åh, jeg er ikke særlig glad for mit liv, eller du måske i det sted hader dit liv. Men prøv at forestille dig, hvis du bliver på den her kurs, som du har nu, de næste 3-4 år, hvilke ændringer kommer der så til at ske? Måske ikke noget, for hvis du ikke rigtig gør noget, og hvis ikke du bliver ved, og hvis ikke du får de her rigtige værktøjer til faktisk at få gjort de her, altså udført de her ændringer her, hvad skulle så egentlig ændre sig i dit liv? Hvis ikke du selv tør at gøre noget nyt, det kan være virkelig selv at give den gas, det kan også være at komme med i mit selvværd livsstilsforløb sammen med alle de andre gutter, og du så netop får den her styre over i hånden, og så prøver at skifte retning, så er jeg ked af at sige det, men så kommer der ikke til at ske ret meget. Og hvis du sidder og ikke har det særlig godt med dig selv, og det liv, du egentlig har, jamen igen, hvorfor skulle det ændre sig, hvis du ikke gør noget nyt? Så derfor, sørg nu for lige efter den her video her, få skrevet de her ting ned, jeg har snakket om. Som jeg sagde, der er enormt mange, der ser de her videoer og bare går videre til næste og videre til næste. Hvis det er dig, du spilder din tid. Få nu for guds skyld gjort noget ved det. Lad være med at sidde og tænke, den næste YouTube-video, den fikser det. Den næste video, den fikser det. Der er så mange, der har det sådan her. Jeg var også sådan her selv tidligere. Det er derfor, jeg også godt må sidde og råbe lidt, hvis du er sådan. Jeg kan huske, i 6 måneder, der sad jeg selv og prøvede, og jeg tænkte, så er der ham her YouTuberen, så er der ham her, så er der den her coach, så er der den her mand, der kan alle de her ting. Og så jeg sad og så YouTube måske 5-6 timer om dagen og tænkte, det fikser mig. Og det gjorde det ikke. Det var alt for mange kokke om samme opskrift. Find et system. Et system. Og følg det. Som jeg sagde tidligere, så handler det her meget om, hvad du fylder dit liv med. Altså dine vaner og rutiner osv. Så sørg lige for at få styr på dem. Men det handler om at kunne hjælpe mig også omkring det her med, og hvis du gerne bliver gladere for den, du er, det liv, du har, så handler det også om de ting, du faktisk putter ind i dit liv. Og der spørger jeg tit folk, jamen, hvad har du af hobbyer, eller hvad har du af fritidsinteresser og så videre. Der er der rigtig mange, der siger, ikke rigtig noget. Men hvorfor ikke? Jeg synes ikke rigtigt, der er noget. Eller jeg ved ikke rigtigt, hvor jeg skal finde dem henne. Prøv lige at høre, kammerat. Du har Google. Jeg bliver vanvittigt overrasket over, hvor få mennesker, der tænker, nå ja, jeg kunne da prøve at google fritidsinteresser i mit område, eller sjove fritidsinteresser for mænd. Altså, kom nu ud og put noget nyt indhold ind i dit liv. Fordi hvad sker der, hvis du kommer ud og prøver en ny ting? Det kan være, du møder flere venner. Det kan være, du begynder at blive mere frisk. Du får mere energi. Du får mere livsglæde, fordi der er et eller andet, du lige pludselig er god til. Det er det her. Det, du putter ind i dit liv af nye ting, nye gode ting for dig selv, det giver dig så et output i den anden ende, som forhåbentlig kan tage dig den vej imod de mål, du gerne vil have opnået. Så igen, så tror jeg at sige, hvis du sidder og har det ikke særlig godt med dig selv. Et, spørg dig selv om, hvor meget længere har du lyst til at sidde der. Svaret er forhåbentlig ikke særlig meget længere. To, sørg for at få gjort noget ved det. Overvej, hvad det egentlig jeg gerne vil. Fordi hvis du ikke ved, hvad du gerne vil, hvis ikke du ved, hvordan dit ideelle liv det ser ud, hvordan fanden skal du så nogensinde kunne finde derhen til? Det her det handler om at få klarlagt sin retning, og så sige, godt, det er den retning, jeg skal. Nu giver jeg den alt, den overhovedet kan. Og så lige præcis det handler om nummer 3, at få gjort noget ved det. I stedet for bare at sidde og ønske, og sidde og whine, og sidde og synes, jeg har det skide hårdt. Så prøv at, det er ikke kun dig, der har det sådan her. Der er enormt mange, der har det svært. Du er ikke fucking speciel. Og nu bliver jeg lidt sur næsten, kan jeg høre. Det er ikke imod dig.
Men jeg er så ærgerlig over folk, som sidder og siger, jeg synes, jeg har det så hårdt, fordi sådan og sådan. Prøv, du er ikke den eneste. Der er enormt mange, der føler sig ensomme. Der er enormt mange, der ikke er særlig glade for sig selv. Du kan godt. Det er faktisk der, jeg gerne vil hen, i stedet for det der sure Christian der. Du kan godt, men det kræver, at du tør. Fordi det her, det kræver sgu noget mod. Og jeg har kæmpe respekt for dem, som gerne vil. Som virkelig, virkelig gerne vil. Som gerne vil have mere. Og som tør at gå efter det. Også selvom man ved, at det her bliver skidesvært. Og hvis du er sådan en, der tager action, så igen, prøv lige at hoppe ned og se min demovideo, og så book et kald med mig. Hvis du booker lige efter, du har set demovideoen, og så du gerne vil blive en del af mit forløb, så kan du få en ret stor bonus. Og så tror jeg ikke rigtig, jeg vil sige mere. Det finder du ud af på vores kald i hvert fald. Men jeg håber, at den her video her, den har givet dig noget inspiration til at sige, nej, nu nok sgu nok. Prøv at høre, sommeren 2023 er over, så lige om lidt, hvor meget mere vil du vente? Du kan få den fedeste sommer i hele dit liv, hvis du går ud og får taget noget action nu. Og det håber jeg virkelig, du vil gøre. Så jeg vil sige tak for, at du så med her. Smid en tweet sådan en her på videoen, hvis du kunne bruge den til noget. Og så ses vi som altid i den næste video.